udsendelsen for at bringe en ekstra nyhedsudsendelse. Kl. 12.35 opstod der brand på Niels Brock Elite Gymnasium i Indre København. Meldingerne lyder om kvæstelser fra et elevatorstyrt, og flere elever er blevet hasteindlagt på riget. Mange af eleverne sad til eksamen under branden og fik derfor påbud om at blive til eksamen fra Undervisningsministeriets side. Vi har forgæves forsøgt at få en kommentar, men de har ikke ønsket at kommentere den pågældende sag. Vi har sendt en rapporter ud til stedet. Ulla, hvordan er situationen? Ja, jeg står herude for Elite Gymnasiet, og situationen er kaotisk. Man kan stadig lugte røgen, og flere af eleverne de farer panisk rundt og prøver at finde deres klassekammerater. Og jeg står her med en af eleverne. Hvordan oplevede du situationen? Først gik strømmen. Det var det værste. Derefter kom der næsten stank af ammoniak. Da vi fik at vide, at vi skulle forlade skolen, troede jeg, at vi skulle dø. Jeg skyndte mig at sende en sms til min mor. Hvad skrev du helt præcis til hende? Men jeg skrev, at jeg elskede hende, og at hun var den bedste mor, man overhovedet kunne ønske sig. Tusind tak. Men ikke kun skolens elever var yderst påvirket af denne forfærdelige situation. Også skolens matematiklærer David Brink var også påvirket. Jeg står her ved siden af ham. David, hvordan oplevede du situationen? Ja, vi var nødt til at evakuere klassen, og det er jo ærgerligt, når man står lige midt i matematikken. Ikke? Det er jo kunst, der går tabt. Simpelthen. Tak for den beretning. Vi vender tilbage til studiet. Ulla Terkelsen, Elite København. Vi har lige modtaget et telegram om, at alle eleverne fra Niels Brock Elite Gymnasium er ude for livsfare, og vi vil vende tilbage til situationen på gymnasiet i den sene nyhedsudsendelse. Det var alt.